I anden halvleg afløste Clement Clifford den småskade David Nielsen, og han kom hurtigt i fokus. Her lister han bolden forbi Henrik Bundgaard, men begge stolper redder Forhus fremad. Lige ind til målmand Bundgaard selv banker bolden i kassen. Det kan man da vist kalde et rigtigt selvmål. Og det er taget hurtigt. Jeg løber for en herden. De står faktisk stadigvæk derinde og venter på den. Ja. Det er jo katastrofalt set med Esbjerg-øjne. Altså, der er reglen af også den, at når der er fløjt på frispark, så er der virkelig en mulighed for at tage frisparket direkte, hvis man ønsker det. Selvfølgelig med risiko for, at... Og så ser vi her igen en total ufarlig bold, som jo i den grad bærer præg af en målmand, der ikke har fundet timingen i sit spil. Borsmark. Milton. De falder begge to. Kæmpe forøller. 3-0. Det her er billedet på Brøndby's eftermiddag her i parken. De snubler simpelthen over hinanden. Prøv at se her engang. Vinder på sin første berøring. Der rundt. Kigger op. Og hvad sker der så? Ilton tager det dybe løb. Skal ned i banen. De to støder sammen. Ja, det er jo rent svensk pølseret derinde i midten. Altså, det er jo fuldstændig håbløst, det Jon Jensson og Fons Lebrygge. Prøv at se der. De spænder ben. Og værsgo. Serveret på en guldtallerken, måske. Her kommer indkastet ind, og det fører til en del tumult, et af Claudemirs mange lange indkast. Og lige pludselig, ja, så føler Andreas Bjelland altså, der er frispark. Det er så dumt, at han selv skal have lov til at forklare det. Jeg er 100% sikker på, at jeg hører en fløjte. Og har du talt med dine holdkammerater? Var der nogen af dem, der har hørt en fløjte? Ja, jeg har hørt, nogle af dem har hørt en fløjte, så jeg er måske ikke helt komplet idiot. Det var vel ingen af mine spillere, som fløjte. Det var vel heller nogen på tribunen, hvis det var en fløjte. Jeg hørte ingenting. Jeg hører intet, der minder om en fløjte, og i det øjeblik, han samler den op, har jeg ikke andet valg end at dømme en straffespark. Men der er altså straffespark, det skal Cesar Santin eksekvere. Claudemir følger op, da Santin brænder, og så står der altså 1-0 til FCK. Nikolaj Jørgensen kommer langt tilbage i banen. Jørgensen. En god tur af Jørgensen. En lang tur. Det er en fremragende tur af Nikolaj Jørgensen. Der får fejret et mål. Nej, hvor det kogt sig i AGF-defensiven. Langt tilbage. Han er 1, 2, 3, 4, 5 spillere foran sig. Accelererer forbi 1, 2, 3 spillere. Og så her. Hvad sker der? Han ærger sig.